Digterspiger i skovbund. Ej kunst til brunst, ej konger til gunst, ej vismænds vid, ej dårskabs kunst, til gader og veje af mange, for brede eller for trange, for følelser og følger er næsten alle bange. Og så fældede landets sidste skovhugger, landets sidste træ, og tog arbejde på en pølsevogn, som gav gode indtægter i turistsæsonen. Ultra trippel splatter. Der batter.